velkommen til BAU-sport og en idrætsgren, som man normalt ikke ser så meget til. Keglesport, det er en af de allerældste former for keglespil, og den har sin rødder tilbage til 1100-tallet. Dengang der var det mest et selskabsspil, men nu har man så skåret lidt af det her alt for meget festen på banen af og fået den organiseret idrætsgren med et internationalt forbund. I Tyskland der er keglesporten den næststørste idrætsgren efter fodbolden, og herhjemme der følger vi godt med. Keglesporten har 3.000 medlemmer, der spiller konkurrencer, og der er endnu flere, der spiller kun for motionens skyld. Her i dag er vi i Dragør, hvor vi skal se en konkurrence, som er landsdækkende. Det er børn, der er udvalgt fra forskellige unioner i hele landet. En medkommentator, der hedder Preben Jensen. Vi skal gå herover og se, hvad Preben laver. Preben, hvordan begyndte du at spille kegle? Jeg startede for 4 år siden og har haft en gang i kegleklubben længe, da en af mine kammerater spillede kegle, men jeg har ikke rigtig lyst til det. Hvorfor ikke? Nej, jeg synes, det så kedeligt ud og sådan noget, men så fik jeg endelig prøvet det. Og så var det sådan en fæng, det så spillet lige siden. Når du snakker med folk, der spiller kegle, så får man sådan en fornemmelse af, at en gang inde på en keglebane, så er det noget, man bliver grebet af altid. Hænger ved, hvorfor det? Det er fordi, altså, det er et godt kammeratskab. Alle hjælper alle. Altså, man er egentlig ikke nybegynder, da man bliver så godt modtaget i klubberne. Og så... Men det fænger også på grund af, fordi man går så meget op i det, fordi man kan godt se de fejl, man laver næsten med det samme. Og det vil man gerne ændre, og man kan ændre det. Men det er ikke altid lige sikkert, at kunden det ligesom man gerne vil have det. Nej, det har jeg mærket. Jeg har forsøgt mig, og man skal være glad, hvis kunden bliver på banen de første gang. Det skal man også. Man starter altid med bare at fortælle folk, at kunden skal altså bare ned og ramme keglerne. Og så når man har tjek på det, så går man så i gang med at lære de små finesser. Og man får ret hurtigt en fornemmelse af, at der er noget, der er rigtigt og noget, der er forkert. Er det et enkelt spil, det her? Nej, det er et svært spil, fordi der er mange forskellige måder at ændre sin kugle på, for at få den til at ramme det bestemte punkt, som den skal ramme. Men det er ikke nogen hemmelighed, at keglesporten minder en del om bowlingen, men der er en hel del forskel. Skal vi prøve at kigge på de redskaber, man bruger, når man spiller? Kuglen her, hvad er den lavet af? Den er lavet af et hårdt, massivt kunststof. Den vejer 3125 gram. Og så er der ikke nogen huller i den, som der var i? Nej, bowling. Den er også mindre end bowlingkugle. Så det gælder om at have hele kloen omkring her? Ja, og så få spredt sine fingre, så man har godt fat om den. Det var kuglen. Keglen? Det er også et massivt kunststof, og der ser en kugle hernede i bunden. Jeg ser den. Der ser en kugle hernede i bunden, sådan at den ikke vælter, i det den kommer ned og står på banen. Og den vejer cirka 1700-1800 gram. Kan se, den hænger i snoren, så den kan stå i det hele taget. Og det er vel også en af de væsentligste forskelle. Der er kun 9 kegler her, modsat bowling, hvor der er 10. Nemlig, ja. Og selve banen, som man spiller på, den er jo lang og smal. Ja. Og hvad er den lavet af? Den er lavet af hvidebølsplanker. Og de er sat sammen, der er 7 i bredden. Og den har en form for en hulning, som vi kan vise. På midten? Ja. Og hvad er den i grunden lavet til? Den er lavet til, at man smider en kugle i venstre side, og så kan man smide en i højre side, når man spiller turnering og kamp. Og så får den et forskelligt løb. Det vil sige, at hvis du smider den i venstre side, så kommer den så over og skifter i højre side, og så over i venstre side igen. Lad os prøve at se det. Værsgo og vis os. Godt, Preben. Det var et venstre skud. Skal vi prøve at se, hvordan det ser ud i langsom gengivelse? Det kan vi godt, ja. Jo, jeg ligger den jo i venstre side af banen. Så går den lige ud et stykke. Ja, og så på grund af, at banen den er hul, så går den så over i højre side. Og skifter derovre ude ved kanten. Så kommer den tilbage i venstre side. Og så rammer den faktisk lidt fra siden, når den kommer helt ned? Ja, den rammer på venstre side af forkøjen. Er det det, der er pointen, ikke at ramme forfra, men at ramme fra siden? Ja, fordi den skal ind på venstre side. For så keglerne vælter hinanden efter. Skal vi prøve at se, hvordan det ser ud i den anden side? Kan man? Ja.
højre kastet. Ja. Skal vi se, om jeg også kan få lov at se det? Der er det jo så det modsatte. Den bliver lagt i højre side, og så bevæger den sig så over mod venstre side på grund af hulningen. Og så bliver den kastet tilbage mod den anden side. Ja, og så rammer den så på højre side af forkejlen. Og der kommer den ind. Ja. Og skal vi sige, når vi nu om lidt skal i gang, så findes der både en stor kugle og en lille kugle, man spiller med. Ja. Og den første klasse, vi skal kigge på, det er de yngste spillere. Der spiller man med en lidt mindre kugle. Der vejer den 1800 gram, Ja, 1600 og den store gram. vejer 3000, så den er altså Ja. to tredjedel af den store. Ja. Og med den, så skal man faktisk komme ind og ramme en af de forreste 3 kegler. Ja, du skal ind og ramme. En af de første 3 kegler skal vælte, før slaget det tæller. Da den kugle kan rende igennem keglestanden. Og hvis den render igennem. Så får man et ekstra slag. Det tæller ikke eller noget. Men nu skal vi ikke stå her og snakke alt for meget. Vi skal i gang med den første klasse, og det er drengenes semifinale i den lille kugleklasse.